Der er selvfølgelig stadig lang vej igen, før nummeret er færdigt. Men der er noget, der kan arbejdes videre på, og det handler jo egentlig bare om at sidde og lege med lydene, til man finder noget, der passer godt ind. Tak fordi du kiggede med, og jeg håber du fik noget ud af guiden og har fået lyst til at lave dit eget musik i Cubase.